det til, det var godt nok. Og så har de lige marginalerne med sig i afslutningsfasen. OB må man sige uheldig på Unesco her. Og så får han lige en bande for Jægerkur. Jeg kan godt forstå, at de griner herude. Fordi det er sjældent at se i dansk fodbold, det der. Der får den det sidste stykke derind. Den bliver nærmest trampet ind. Og så tror jeg godt, at vi kan sende bronzemedaljerne til OB. Vindsnes.
forlader altså OB efter forårssæsonen her, efter halvandet rigtig gode år. En spiller, der er blevet bedre og bedre, tror jeg alle vil stå under på i perioden, han har haft i Aalborg. Rejser hjem til Norge og skal spille videre for Strømsgodset. Han har virkelig været en oplevelse i det her forår, for store kram af trænerduen Allan Kuhn og Erik Hamrén. Slutsignalet fra dommer Nikolaj Folkvarts, og det er en kendt skærning. OB vinder bronze og fortjent på baggrund af kampen i dag, hvor de ikke bare kom med motivation, de kom også med langt mere gejst og vilje og satte sig på OB.